Vi har nådens brød, og vi vil starte med at fortælle lidt om fortælleren og sympati, fordi der ligger en vis sympati over for Stine, i og med at hun er i bunden af arbejdsklassen, og egentlig er hun sin egen lykkes med. Hun har en familie og en mand, og egentlig går det hele okay, men i det, at hendes mand han dør, så står Stine over for en ny udfordring, det er, at hun skal forsørge sin egen familie. Stine hun kæmper meget hårdt og gør alt, hvad hun kan for at hjælpe til i samfundet, og en dag bliver hun udsat for en arbejdsskade, som resulterer i, at hun ikke kan arbejde mere. Samfundet hjælper hende ikke. Hun er derfor dømt til at ikke at, hun er nu dømt til ikke at kunne klare sig selv. Det er kun et spørgsmål om tid, før hun vil ende på fattiggården. Det politiske samfund er skyld i hendes situation. I dag vil man få hjælp i form af sådan noget som erstatning og dagpenge eller lignende. Derfor har fortælleren en sympati for Stine, i og med at hun ikke har nogen andre chancer. Inden for handlinger, Stines handlinger, der hun ved, hun skal klare sig selv, og samfundet hjælper hende ikke, og derfor tænker hun, at hun kun på, at hun skal ud og arbejde, for at der kan komme mad på bordet. Stine finder sig i, hvordan samfundet ser på de fattige, og hun vil gerne bryde relation, som befolkningen har til arbejdsklassen. De ser ned på arbejdsklassen, og det vil hun have lavet om på. Stine, hun krummede af raseri og stammede i gulvet, hver gang mænd og Karl nærmede sig hende og strakte hånden imod hende. Ja, og så er det noget om befolkningen, og befolkningen den skildrer magten i samfundet, og igennem teksten beskriver de også, hvilke levevilkår de fattige har. Befolkningen har ingen sympati over for Stine, og de tænker ikke over, at den her situation egentlig kunne ske for dem selv. De griner af hende og siger, at det er hendes egen skyld, og til sidst siger børnene, at det bare var Stine, der kom på fattiggården. Og det er ikke noget, der sådan kommer bag på folk. Og i miljøet, der er Stine blevet udsat for den der arbejdsskade ved at hvad? Da Stine bliver udsat for arbejdsskaden, ved hun, hvordan det kommer til at ende. Hun giver på en måde op på livet, og hun bliver alkoholiker og bliver sådan lidt mærkelig. Og der er ingen hjælp at hente, så derfor kan hun sådan lige så godt give op på sit liv. Man kan også referere til den feudale trekant, og der er hun nede i bunden af arbejdsklassen, og det er svært at komme op igen. Og så har vi også taget lidt om arv, og da arv er genetisk bestemt, så kan Stine jo ikke selv gøre for, at hun er endt i arbejdsklassen, i og med at hun er blevet født ind i arbejderklassen, og allerede fra fødslen har hun været dømt til at kunne klare sig selv. Hvor hun nu for eksempel blev født ind i en lidt rigere familie, og var kommet ud for en ulykke, havde det nok ikke været så svært med at få noget mere hjælp fra folk. Ja, og så har vi lige en lille konklusion. Altså det politiske samfund, det styrer det hele. Stine kan ikke gøre for hendes situation. Henrik Pontoppidans fokus i teksten er på de vilkår, der er på de svageste i samfundet. Pontoppidan lever op til Brandes ord om at sætte problemer under debat. I denne novelle stiller han det kritiske politiske samfund under debat på den måde, eller på det tidspunkt havde samfundet ikke ordentlige arbejdsvilkår og heller ingen fagforeninger eller lignende. Arbejderne var derfor ladt til sig selv og skulle løse deres problemer uden hjælp. Det havde de selvfølgelig ikke mulighed for at gøre selv, og derfor endte de fleste som Stine, nemlig nederst i hierarkiet. Henrik Pontoppidan er utilfreds med den måde, samfundet er bygget op på.